er vi live her fra Charlie Tango Studiet. Første udsendelse efter sommerferien. Og jeg glæder mig rigtig meget til at få besøg af dig, Lars Frelle. Fordi der er rigtig mange spændende ting, vi kan tale om. Yes. Vi har kendt hinanden en del år efterhånden. Og det har jeg glædet mig rigtig meget til. Tak. Du sidder i dag som direktør inde i Dansk Industri med ansvar for hele det digitale område. Yes. Jeg tænkte, kunne du ikke lige kort starte med at fortælle, hvad dækker det egentlig over? Hvad er det for en rolle? Altså, man kan jo sige, en af de vigtigste parametre for vores virksomhed de her år, det er jo alt det digitale, og hvad det kommer til at betyde for ens konkurrenceevne, for at drive virksomhed, for at være en del af samfundet, for at have kunder, for at have samarbejdspartnere. Mm. Og min opgave nu har været i det i godt et år, handler jo grundlæggende set om at hjælpe virksomhederne med at forstå den teknologiske udvikling, ja. Inspirere dem, og på den måde i virkeligheden se på tværs af DI, og det vender vi sikkert tilbage til, for der er virkelig nogle iagttagelser, synes jeg, som også har gjort mig meget klogere på den digitale udvikling i forhold til de mange forskellige brancher og de vilkår, som virksomheden opererer inden for de brancher. Og så har jeg selvfølgelig også en opgave i at kommunikere den digitale dagsorden set med virksomhedens øjne til det politiske niveau og prøve at være, kan man sige, en dialogpartner også for den måde, fordi det betyder utrolig meget for vores samfund og for vores omstilling, og derfor skal vi jo alle tænke digitalt. Mm. Og det interessante er jo i virkeligheden, jeg har selvfølgelig arbejdet med digitaliseringsdagsordenen i mange år, men min oplevelse af, at jeg kom i det, er, at den er jo endnu bredere. Altså, det er jo både uddannelse, det er jo vores kompetencer, det er jo eksport, det er rigtig mange forskellige elementer, som vi sikkert også vender tilbage til. Ja, jeg tænker, at jeg godt tænke mig at starte et andet sted. Jeg godt tænke mig at starte med de mange år som direktør i Digitaliseringsstyrelsen. Yes. For du sad jo utroligt centralt i den periode, hvor digitaliseringen i Danmark for alvor tog fart. Ja. Noget, som vi jo har lidt en tendens til at tage for givet herhjemme, men som jo faktisk har givet os et enormt stort forspring, i hvert fald på hele det offentlige område. Ja. Jeg kunne godt tænke mig, hvis du ville fortælle omkring, hvad var det egentlig, der skete? Hvorfor var det, at man tog fat så hårdt, som man gjorde? Og hvad var egentlig baggrunden for, at man besluttede sig for at fokusere på det område, som man jo gjorde de år der? Det tror jeg, der skal skrives mange bøger om på et tidspunkt, faktisk, fordi jeg synes faktisk, det har været en utrolig interessant periode, og jeg har været utrolig heldig at få lov at være en del af den, kan man sige. Men det startede jo meget i en erkendelse, både tilbage til Dybkær-rapporterne og andet, at Danmark er et lille land. Hvis vi skal gøre os godt i det internationale sammenhænge, så er vi jo også et land, der afhængig af eksport og meget andet. Så bliver vi nødt til at dygtiggøre os på de her felter og prøve at være førende også i forhold til andre lande og tage de her teknologier til os. Og vi har haft nogle meget stolte traditioner, som vi også nogle gange glemmer. Altså helt tilbage, meget tidligt digitaliserede vi dele af vores skattesystem. Det kan være, vi vender lidt tilbage til det. Meget ambitiøst, og vi fik et CPR-register, som jo på mange måder faktisk er, tror jeg, grundstenen for, at meget af det, vi så i virkeligheden driver stadig vores digitalisering omkring, har kunne lade sig gøre. Og så var det en periode, hvor jeg også synes, jeg måske også unikt i forhold til, hvad man siger, andre steder i verden, en forbrødring mellem forskellige niveauer i den offentlige sektor, altså kommuner, på det tidspunkt amter, og statslige institutioner erkendte, at vi hver især ikke kan drive digitaliseringen alene. Vi er afhængige af hinanden. Hvis vi skal tag de næste skridt, så er det et samarbejde om for eksempel en digital signatur. Så er det om at flytte en del af lovgivningen, så det bliver lettere for en kommune at drive digital forvaltning. Alle de elementer var der egentlig en enighed om på det der tidspunkt, som selvfølgelig også handlede om årtusindskiftet og nogle af de problemstillinger, man knyttede sig til det, og en hype-kurve, der var der. Men i virkeligheden også fundamentalt, der var nogle mennesker, særligt synes jeg nogle topledere i de forskellige niveauer, der sagde til hinanden, det her må vi gøre sammen. Ja. Og så startede man det her projekt, som jeg så kom ind og var en del af det i 2001. Og noget af det interessante er vel også, at det var jo ikke kun et samarbejde mellem kommuner, regioner og staten. Det var jo også et samarbejde mellem det offentlige og den finansielle sektor på udvalgte områder, som for eksempel login og e-boks og nogle af de ting. Hvordan kunne det lade sig gøre i virkeligheden at blive enige mellem altså en del af det private erhvervsliv og så det offentlige om, at vi skal have en fælles infrastruktur på de her områder? Det tror jeg også var en rejse, altså for begge parter, ikke? Kan man sige, kan man for den finansielle sektor stole på den offentlige sektors måde at agere på, så man i virkeligheden kan bygge en sikkerhedsinfrastruktur omkring det, og med også en erkendelse fra bankerne meget tidligt og meget, synes jeg, ekstremt modigt og modent, at de sådan set erkendte, at de heller ikke skulle konkurrere om sikkerhed. Nej. Og det er der mange andre lande, hvor de benhårdt konkurrerer, og dermed har en relativt lav sikkerhed, og forbrugerne har svært ved at gennemskue det. I Danmark har vi ligesom valgt et ensartet niveau. Og så tror jeg, en stor pragmatisme, også fra den politiske niveaus side. Igen, vi er et lille land. Hvis vi skal kunne lykkes med nogle af de her ting, så handler det om samarbejde. Det handler om, at vi bygger nogle fælles platforme.
Vi erkendte også meget tidligt med en digital signatur, altså på det tidspunkt vurderede man, at man skulle være minimum med et befolkningsgrundlag for 10 millioner, for overhovedet kunne drive noget af det komplekse infrastruktur, der skulle til. Ikke? Og så sagde vi der, okay, vi er 5 millioner, og vi kan, altså, vi kan ikke engang drive det selv. Og så tror jeg, et andet vigtigt element, tror jeg, som jeg også nok kom til os gradvist, at den offentlige sektors transaktionsmængde er faktisk ret lav. Okay. Altså, vi har ikke alverdens mængde af transaktioner. Vi tror selv, og vi kan selvfølgelig bestemme i den offentlige sektor, derfor tror man jo ofte, at så kan man bare sige, at så er det sådan, det skal være. Men den gennemsnitlige borger har meget, meget få interaktioner. Og hvis vi havde bygget en digital postkasse alene, eller hvis vi havde bygget en NemID alene, eller hvis vores NemLogin kun havde været til det her, så havde folk jo, og det viste sig jo også med den første generation af den digitale signatur, man glemte jo sit password. Hvad skulle man bruge den til en gang om året, så skulle man måske logge ind, ikke? Ja. Så det var også det der med, at og det interessante også ud for mig, at brugervenlighed opstår faktisk også ved jævnlig brug. Altså, at du vender dig til det, du anerkender det. Og det er jo derfor, at NemID er blevet så stor en succes. Det er jo ikke fordi, det er den offentlige sektor alene, eller bankerne alene, men det, at vi fandt hinanden og sagde, at det må vi gøre sammen. Ikke? Det er jo ret stærkt, det er jo, i virkeligheden. Ja, og det tror jeg, altså det er nogle af de elementer, der ligger, altså grundlæggende set den datamæssige side, som kommer helt tilbage fra CPR-registeret, en nidkærhed omkring det, og vi har styr på vores data i den offentlige sektor. Punkt to, at vi erkender, at vi er små, vi skal samarbejde, og vi har et meget, meget tæt samspil mellem den offentlige og den private sektor. Se, rigtig mange andre lande er jo kørt galt i byen med deres digitale signatur, fordi i Tyskland, så vil man bygge den selv, og så skal det være meget specielt, og andre steder, så har man ikke forstået, at det også er et marked, man skal operere i, og man skal også netop få markedet til at hjælpe sig med at få nogle af de her løsninger til at virke. Så det er nogle af de der fundamentale ting, som kendetegner den danske digitalisering, som jo egentlig er en styrkeposition på mange måder. Ja. Når du sådan kigger tilbage på hele den der periode, hvad er du så sådan mest stolt af, I lykkes med i virkeligheden, af de mange forskellige projekter? Er det netop, at vi fik det her samarbejde op at stå, og lykkes egentlig med at have en fælles tilgang, så ikke vi skal lære to forskellige systemer som bruger? Det tror jeg faktisk er en af de helt store nøgler til den succes, vi oplever. Det tror jeg, og noget politisk mod til også at træffe de beslutninger. Ja. Altså, at man sådan set egentlig jo skiftende regeringer, og heller ikke gjorde det til et konfliktstof eller et konfliktemne, men sådan set sagde, at vi vil den her vej. Ja. Tog nogle af de kampe om at gøre. Altså, jeg tror selvfølgelig, at kulminationen var jo meget det der med, at vi lavede bølgeplanerne, hvor man jo oprindeligt sagde, at i 2011 så skulle det være sådan, 2012, og så digital post i 2014 for borgerne og 2013 for virksomheden. Hele den proces og skubbe den i gang og få alle til at tage ejerskab til den og se kommuner uddanne 7.000 lokale ambassadører, der tog vare om de borgere, der kom ind. Altså, vi vidste jo ikke med garanti, at det her ville lykkes. Nej. Og det, at alle ligesom fandt sammen på tværs af den offentlige sektor, arbejdede for det her mål. Og altså, jeg vil bare sige, folk rundt i verden var fuldstændig målløse, at det her kunne lade sig gøre. Og det er de stadigvæk. Det er de stadigvæk. Ja, altså, kom rundt og fortælle dem, at vi har digital post, og man er vant til at få sit brev den vejen igennem. Selvfølgelig med nogle udfordringer i, men grundlæggende set fungerer det. Ja. Der er ingen, der kigger sig baglæns og savner efter breve i postkasserne, i hvert fald ikke særlig mange. Vi har fået selvbetjening til at være den naturligste ting i verden, og hvis du i dag møder op i et borgerservicecenter, så er der ingen kø, og du ordner det meste af det digitalt. Det er jo en fantastisk bedrift, det er at tage til Tyskland og så se, hvis du skal have registreret en bil, så er det en dagsprogram at stille sig op i en kø, og du kan ikke være sikker på, at du kommer til en dag om. Men så står vi så her i 2019, ikke? Og vi har nu fået en ny regering, og de har lavet et forståelsespapir, det var det, de lavede ved indtrædelsen lige inden sommerferien, hvor ordet digitalisering jo faktisk ikke er nævnt overhovedet. Nej. Fra din stol, hvor ser du så, at de største projekter eller udfordringer ligger i forhold til at fortsætte denne her digitalisering? Og hvordan forestiller du dig, at den nye regering kommer til at gribe det andet? Fordi vi har jo ikke rigtig hørt noget fra dem endnu. Nej, jeg tror, at først må man vel sige the benefit of doubt. Ja. Altså, at de har jo ikke sagt en lyd endnu. Jeg tror til gengæld med nogle af de ambitioner, de har stillet sig, og det tror jeg så også som digitaliseringsmand og branche som sådan, klimaudfordringen. Ja. CO2-målsætningen med 70%, som er rasende ambitiøst. Se med mine øjne rummer et meget, meget stort digitalt ben. Mm. Vi bliver nødt til at omstille store dele af vores sektor til at blive langt mere intelligent. Vi skal bruge data for at klare nogle af de målsætninger. Vi skal gøre noget andet for, at forbrugerne agerer på en anden måde. Det har de ikke i dag redskaberne til. De skal vælge andre biler, de skal vælge andet energiforbrug, de skal vaske på nogle andre tidspunkter af døgnet. Rigtig mange ting. Hvor mange af de brancher, vi kigger ind i dag, som skal være med i en del af den omstilling, ikke er der i dag. Mm. Og forbrugerne er der heller ikke. Så hvordan får vi i virkeligheden den ketchup ud af ketchupflasken? Ja. Det er digitale løsninger, der skal være med til at skubbe på. Det er nogle andre forretningsmodeller.
Altså meget af det, som vi jo har set den digitale dagsorden bære præg, det skal vi også have den til at gøre med en klimaben i sig. Og når det er så sagt, så har vi jo nogle andre massive udfordringer, der venter os. Altså vi har et stigende antal ældre, der vil belaste sundhedsvæsenet. Vi har kroniske patienter, der skyder nærmest op som paddehat. Altså det venter mange penge. Rigtig mange penge. Altså et velfærdssystem, som i hvert fald hvis vi fremskriver det, som det ser ud i dag, ikke kommer til at hænge sammen. Det vil være digitale løsninger, vi skal løse. Vi skal have borgerne til at passe på sig selv, selv monitorere sig hjemmefra, ikke belaste sundhedssystemet i det omfang. Og selvfølgelig dem, der er i en situation, hvor de skal selvfølgelig have den plads, der skal til. Men det er jo det der med at prøve at forvente nogle af de elementer om og indrette vores sundhedsvæsen på nogle helt andre områder. Det gælder også uddannelsesområdet, altså efteruddannelse, videreuddannelse. Meget andet vil det jo være en ekstrem behov for at bruge digitale løsninger. Ja, og måske i virkeligheden også en revolutionering af hele skolesystemet. Hvor man begynder at kigge på det med andre øjne i virkeligheden. Ikke? Og man kan jo sige, der er nogle utroligt spændende politiske agendaer, hvor det digitale ligger nedenunder. Og det bliver jo på mange måder nogle helt andre greb, der skal til. For det er vel ikke forkert at sige, at der hvor den helt store bølge, da du også var ved roret, foregik, der handlede det jo i høj grad meget om netop at tage nogle rationaliserings- eller effektiviseringseffekter hjem. Yes. Hvor er vi nu skal vi måske betræde noget nyt land i forhold til netop en revolution af hele sundhedssystemet og en revolution af skolesystemet osv. Men fornemmer du, at de er opmærksom på vigtigheden af den her opgave? Fordi man ville jo tro, at de ville have stået nogle steder, eller man i den udpegning af ministre, man lavede, at man ligesom ville sige, at det her det er et dedikeret fokusområde. Det synes jeg ikke, man kan se. Nej, og det tror jeg da, at de skal have hjælp. Altså, jeg tror både, man må sige, der er jo en stor... kan man sige, uvidenhed, ikke kun på det politiske niveau, men på, i rigtig mange dele af vores samfund, på hvad rummer de, altså er det bare, skal vi være forskrækket, skal vi være bange, hvad betyder det her? Og jeg tror, altså, regeringen har været ude at tale om lighed og ulighed, for eksempel Danmark i balance og meget andet, som også den forrige regering, forskellige andre felter har også berørt det. Altså, der rummer det digitale jo også nogle løsningsmodeller for det, så jeg tror, os, der arbejder med det digitale, har også en opgave i at formidle, hvordan kan det digitale være med til at løse det, og ikke kun fremmedgøre det. Hvordan kan det være, at det digitale er en del af løsningsfeltet og mulighedsrummet? Ja. Det tror jeg, vi har en opgave i at være med til at stimulere, og pege på, hvordan de konkrete løsninger kan være der. Og det er der ingen tvivl om, at det, jeg er ikke så bange for, at regeringen ikke har taget de ord i sin mund nu. Det kommer de til. Ja. Og vi kommer også til, fordi vi har jo alle mulige typer af enorme behov. Virksomhederne har ekstremt stort behov for digitale kompetencer. Vi har nogle STEM-modeller for, at vi skal have flere til at vælge digitale uddannelser osv. Det skal regeringen, håber jeg da også i høj grad, bakke op om, hvis vi skal lykkes med det, vi skal allerede skabe vækst fortsat. Er det så en af jeres, hvad skal man sige, agendaer inde i Dansk Industri på det digitale område? Er det ligesom at være, hvad skal man sige, en forlænget arm til den til virksomhed tidspunkt siddende regering, til at kunne gå ind og hjælpe, eller i hvert fald også måske råbe dem op og sørge for, at de ikke slipper foden fra speederen? Eller? Ja, det er jo helt klart at tale om det, hvad det er, altså hvad det er for nogle virksomheder spiller for en rolle i samfundet, og hvad det er for nogle løsningsmodeller, virksomheden kan tilbyde, og også at der ikke opstår et modsætningsforhold mellem, at man, altså for eksempel vil jeg også påstå, at de CO2-udfordringer, vi har, og de massive klimaudfordringer, vi har, som vi skal finde løsninger på, og som også vi i Dansk Industri vil være med til at pege på, handler også om, at virksomheden bliver opfattet som en del af løsningen, og ikke en del af problemet. Mm. Altså, vi skal være med til at løse de klimaudfordringer, det tror jeg, vi skal erkende, og være med til at tage på os. Tilsvarende skal vi på det digitale område komme med nogle af de løsninger. Altså, den offentlige sektor kan jo ikke løse antallet af kroniske patienter og behandle dem på samme måde, som det er i dag. Og det vil være en kombination af nye teknologier, vi kun har begyndt at se konjunkturen af, fordi vi har jo en stolt lægemiddelindustri, som har bragt Danmark rigtig langt, og er fantastisk fortsat. Vi har en medicoindustri tilsvarende med koloplaster og andre fantastiske virksomheder, høreapparatsindustri osv., som jo Danmark er førende på. Og så har vi en IT-sektor, som også kan rigtig meget på mange af de her felter, og fremtidig del vil det her vokse sammen. Ja. Konvergeringen af teknologier på sundhedsområdet bliver fundamentet for, og anvendelsen af data bliver fundamentet for, at vi kan behandle patienterne bedre og tidligere, at de bliver syge, og vi kan kurere deres sygdomme, og at man som kroniker kan få et tåleligt liv. Ja. Det er jo lige der, vi som virksomheder skal ind og være med til at fylde det rum ud, og være med til at sige, hvordan kan det lade sig gøre i det samspil. Og der skal vi jo være en dialogpartner og pege på, hvad det er for nogle virksomheder, der er der, og hvad det er for nogle barrierer, der selvfølgelig også kan være en del af det. Så man kan jo virkelig godt sige, at selvom du har forladt den mere sådan politiske del af verden og hoppet over i retning mod det private erhvervsliv, så er der jo stadigvæk en del politik i dit job i virkeligheden. Ja, måske endda på nogle strækninger mere. Mere? Ja, det synes jeg. Altså, og det er jo også fordi, man kan heller ikke... Altså,
Danmark, der betyder den offentlige sektor rigtig meget. Det må man sige. Er enormt stor, og vi skal have et rigtig godt og konstruktivt samspil. Og fordi vi jo er kommet i en verden, også på det digitale område, at det er jo ikke den offentlige sektor selv, der kan gøre de her ting. Det skal man gøre i samspil med den private sektor. Så vi skal også ind i det rum og være med en del af løsningen, og vi skal også pege på, når den offentlige sektor gør noget forkert. Ja. Så jo, jeg, hvor man nogle gange jo som embedsmand tidligere sagde, det mener jeg ikke noget om. Så er jeg jo sådan set, det må jeg jo gerne nu, og det prøver jeg også, og det har virksomheden i allerhøjeste grad også. Og den mangfoldighed af meninger, som virksomheden repræsenterer, skal jeg så være med til at prøve at filtrere nogle gange til en model, som så også kan bruges på det politiske plan. Jo, for det er jo altid interessant, når man efter så lang karriere, som du har haft i embedsværket, vælger at skifte til side, så er det jo altid interessant at finde ud af, hvad er det? Hvad var det, der gjorde det egentlig? Hvorfor var det, du valgte at gå fra den side af bordet til den anden side af bordet? Det er der flere årsager til. Jeg synes, jeg havde gjort mange af de ting, jeg kunne i det job. Ja. Jeg synes også, at der var nogle andre, der skulle være med til at tage stafetten videre. Og så synes jeg, at det her job var sindssygt spændende, fordi en del af den digitale transformation, du kigger ind i, kommer fra virksomheden. Ja. Hvordan, altså, og det er, jeg synes også selv, jeg kan være udtryk for et jobskift. Man kan være 17 års embedsmand i centraladministrationen, og så faktisk skifte over og få en dialog med virksomheden om det digitale. Og de synes også, at det er interessant, at jeg sidder der, hvor jeg gør. Og jeg kan være med til, kan man sige, at binde de her ting sammen. Præcis. Det synes jeg har været utroligt spændende. Jeg har lært vanvittigt meget af de her virksomheder, som jeg nu er kommet i berøring med. Lige fra dem, der ikke er i gang med den digitale udvikling, til nogle af dem, der er allerlængst. Ja. Og på den måde lærer jeg jo selv nogle nye ting, som en gammel cirkushest. Og håber også, at jeg den anden vej kan gå tilbage til det offentlige system og fortælle dem, hvad det er, jeg faktisk ser. Og hvad det er derfor også er nødvendigt, at vi måske korrigerer på. Og en af de ting, jeg har set mest, det er jo selvfølgelig, men måske nogle gange i den offentlige sektor glemmer lidt, at det jo det marked, der er til den offentlige sektor, skal man jo samarbejde med. Mm. Man skal udvikle det. Mm. Man skal ikke holde armslængde. Man skal faktisk rigtig tæt på den Præcis. Dialog for at få de teknologiske løsninger, man har brug for. Fordi markedet til det offentlige sektor i dag bliver i høj grad udviklet på baggrund af kravspositioner. Ja. Altså det er, når man sidder ned og skriver sig, hvad vi gerne vil have, og så går man i gang med at udvikle det. Hvis man gerne vil have en anden teknologi, gerne vil have nogle andre forretningsmodeller, så skal man have en anden dialog med markedet. Og det tror jeg nogle gange, man glemmer. Det gjorde jeg i hvert fald, da jeg sad i den offentlige sektor. Det tog man lidt som for givet, at det måtte reje sig forbi, og så var det bare at stikke fingrene op, og så kom den teknologiske udvikling til en. Der skal man i en anden dialog. Man skal udvikle nogle teknologier sammen. Og de ting, vi kigger ind i, er jo ikke længere de lavt hængende frugter. Det er, at den offentlige sektor måske ikke skal løse den opgave selv. Måske skal det være en anden forretningsmodel. Ja. Måske skal det løses gennem en anden tænkning, som man virkelig ikke selv måske har, men som den private virksomhed kan bidrage med. Og det tror jeg rigtig meget på, for den entreprenøren, jeg ser ude i den private sektor, der præger nogle af brancherne, og som transformerer dem i øjeblikket. Den type entreprenøren skal vi også have flyttet tættere på den offentlige sektor. Ja. Så der skal en højere grad eksperimentering til for at tage det næste step formentlig, ikke? Præcis. Og derfor kan man sige, at den der sådan klassiske kundeleverandør-tilgang, hvor man siger, her er en kravspæk, og jeg som kunde ved faktisk godt, hvad jeg vil have. Ja. Svær i en tid, hvor tingene forandrer sig så hurtigt. Det er jo i hvert fald også noget af det, vi har talt om tidligere. Ja, det synes jeg er et problem, ikke? Om man så sidder der, og så har man stillet en kravsposition, og så betaler man selv for al udvikling i al fremtid. Altså, det er også det der med nogle gange at købe ind i platform og sådan nogle ting, altså, hvor man jo også må kende, at nogle af det, der har gjort os mest succesfulde, er jo, at vi har købt ind i en nem idé-løsning sammen med bankerne, hvor man også deponerer en del af sin indflydelse, men jo også om, man får rigtig meget udvikling med tilbage. Mm. Vi ser jo i alle andre brancher, at platforme spiller en nøglerolle, den måde, man interagerer med forbrugerne på osv. Jeg vil bare sige, den offentlige sektor, det har jeg jo selv erkendt, når jeg sidder der. Altså, evnen til at omgås forbrugeren, om man i et øjeblik må kalde borgeren det med offentlige sektorøjne, det er den offentlige sektor ikke særlig god til. Hverken på sundhedsområdet eller i den offentlige sektor som sådan. Det har den offentlige private sektor langt mere at byde på. Så hvordan kan man samarbejde om at løse noget af det, og forstå den, kan man sige, dynamik meget bedre, og som du siger, at udviklingen kommer til at gå så stærkt, så man kan heller ikke låse den i nogle låste modeller, man bliver nødt til at være mere agil. Både i anskaffelsen, men også i den forløbende udvikling. Så det, jeg har også hørt dig sige, er i virkeligheden, at det ekstreme fokus, der i øjeblikket er i de private virksomheder omkring at skabe en god brugeroplevelse, at det er faktisk et fokus, som vi jo i et eller andet omfang skal se, om vi kan flytte ind i den offentlige sektor også. Netop at sikre, at vi hele tiden har fokus på, hvad er det for en service, vi giver, og hvad er det for en brugeroplevelse på tværs af forskellige kanaler og forskellige kontaktpunkter og forskellige stadier i livet, og noget er alvorligt og noget knap så alvorligt. Fordi der er jo stadig meget lang vej at gå. Ja, jeg synes et eller andet sted, hvis man ser på sundhedssektoren nu, ikke for at hænge dem specielt ud, men altså den offentlige sektor, det sundhedsvæsen, vi har i Danmark, er jo offentligt drevet for meget stort vedkommende, og der er det jo borgeren, der binder det sammen. Ja.
Og den bevægelse rundt, der er, det er altså ikke skabt, undskyld, med borgeren i centrum. Nej. Og det kan den digitale være en del af løsningen på, og det skal vi jo rette den offentlige sektors indsats langt mere på. Fordi hvis vi skal løse de udfordringer, vi har langt bedre for kroniske patienter, ældre borgere, få flere virksomheder til at synes, det er interessant at etablere sig i Danmark og være her, så skal vi gøre det let for dem alle. Mm. Og det skal vi jo gøre med de digitale løsninger, ved at tænke det ud fra, hvor de er, og i hvilken situation det er i. Og det er ikke altid den offentlige sektors person, det ædre, fordi de sidder med alle mulige andre hensyn, som spiller først violinen. Ikke? Hvis vi så retter os lidt mod de danske virksomheder, fordi det er jo også interessant, og hvordan oplever du så, at det rent faktisk står til, når du sådan kigger bredt ud over landskabet i forhold til at tage hele den her digitalisering, både rent forståelsesmæssigt, men også anvendelsesmæssigt til sig ude i virksomhederne? Altså jeg støder ind i rigtig mange virksomheder, der har erkendt, at de har en udfordring. Ja. Og jeg tror, jeg må sige, at alle virksomheder har en udfordring. Mm. Også dem, der er langt fremme og er enten født digitale, må også erkende, at de skal transformere sig løbende. Og så dem, der selvfølgelig forsøger at ændre deres forretningsmodel, og dem, der dårligt nok er gået i gang. Så jeg oplever en stor, stor erkendelse, det her kommer til at ændre. Og det så sagt, så er der en stor tøven, stor usikkerhed og en stor uvidenhed om, hvad skal jeg så gøre? Hvad skal jeg så gøre? Og det præger næsten alle. Også fordi selv de mest ambitiøse i den her linje har heller ikke fundet den nye forretningsmodel endnu. Og det er så dynamisk omkring dem, så de er jo heller ikke sikre på, at det de så gør er det rigtige. Så det der med risikoelementet for virksomhederne at teste af og trial and error og sådan noget, og det er jo faktisk et testlab, man nogle steder skal bygge, og hvordan skaber man en innovationskultur i sin virksomhed på den transformation, man hele tiden skal være klar på. Det bokser faktisk alle virksomheder med, ligegyldigt hvem man kigger på. Og så er der selvfølgelig en særlig udfordring knyttet til, at Danmark er et land af SMV'er, altså små og mellemstore virksomheder. Og der er der en tillægsudfordring, fordi det er 4-5 mand måske, eller 10 mand i en virksomhed. Og hvem har kræfter til hvad, andet end at passe den daglige forretning? Og der er der en rigtig stor udfordring i at hjælpe dem med at erkende, og det kan vi måle direkte på i blandt vores medlemmer, at dem, der faktisk arbejder med det digitale, har også en større succes end dem, der ikke gør det. Mm. Men der er rigtig mange virksomheder, der siger, at jeg har ingen ressourcer til at gå ind. Og så går de ikke i gang. Og så hænger de jo sådan set på et eller andet tidspunkt der, hvor de jo bliver kappet af, fordi der kommer nogle andre ind fra siderne. Ja, og selv hvis du er 100 mand, kan du sige, så er det jo ikke det samme som, at du har en research and development afdeling, eller en produktudviklingsafdeling, eller en digital ansvarlig, eller en innovationsafdeling, for at gå helt derud. Altså alle de der ting har man jo i rationaliseringens og effektiviseringens tegn, jo nok minimeret rigtig mange steder, netop for at sikre konkurrencekraft i den daglige drift. Ja. Og så er udfordringen netop, hvem løber med den stafet her? Fordi det er jo noget, der tager tid. Det tager tid, og det er jo ikke som i gamle dage, hvor der måske kommer en eller anden teknologi fra siden, som man så kan købe, og så kommer man et skridt videre. Altså gamle dage, hvor man kunne købe ERP eller et økonomisystem, og så var man ligesom i gang, og så havde man også digitaliseret et eller andet. Nu handler det jo om, at den relation, man har til sin forbrug, og den måde, man producerer sin vare på, den intelligens, der skal være knyttet til en given service, er noget helt andet. Mm. Og det skal man arbejde med. Ja. Det er selvfølgelig noget af det kan man måske købe sig til, men du kan ikke købe dig til kunstig intelligens, så nødvendigvis. Du skal bruge den, og de data, du skal have, skal du også være med til at føde ind i den, og du skal stille nogle spørgsmål for, at du kan anvende det. Og det samme med sensorteknologi og andre ting. Det bliver bedre og bedre, men det kræver, at virksomheden jo selv er opsøgende og vil nogle af de elementer. Og det er en stor udfordring. Ja. Det er det. Og så er der en tillægsudfordring, som jeg så oplever, efter jeg er kommet ind. Det er også, at der er nogle af brancherne, hvor det her sker i mindre grad end i andre brancher. Ja. Og der er det jo rigtig svært, når man er en lille eller mellemstor virksomhed, og så siger, okay, jeg kan godt se, at der sker et eller andet ude i periferi, måske skal jeg gøre noget andet i dag, men jeg er jo bare et lille led i en værdikæde. Mm. Så vi har også en udfordring, synes jeg generelt, at vi skal kigge på værdikæder. Vi skal kigge på sammenhæng mellem virksomheder, og hvordan de flytter sig sammen, for at vi kan skabe, det kan være på byggeriet, det kan være i servicesektoren, det kan være i transportsektoren, det kan være på rigtig mange områder. Hvordan får vi flere til at flytte sig på samme tid? Fordi der er også en oplevelse af, hvorfor skal jeg flytte mig, når mine kunder alligevel bare bestiller det samme, som gjorde i går, og hvorfor skal jeg ændre mig? Jeg mærker ikke noget af alt det, folk går og snakker om. Nej. Det er der også rigtig mange virksomheder, der heller ikke gjorde, som i dag ikke længere findes. Ja. Altså, og det er jo ikke, fordi man ligesom kan se det komme. Det sker bare. Mm. Og derfor skal man jo være på det, og man skal arbejde med det fra start. Men det handler også om de værdikæder og de brancher. Mange brancher oplever jeg som værende lidt for låst.
og hvor det er svært at flytte sig, for eksempel byggeriet, som jeg oplever helt klart, vi så også med CO2-udfordringen, vi skal nedbringe energi, altså udledning af CO2 osv. fra vores bygningsmasse osv., det kræver en digital omstilling, en gennemtænkning af, hvordan vi bygger i fremtiden og meget andet. Det vil kræve en langt større digitaliseringsgrad af hele byggesektoren, men den flytter sig ikke ret meget, og produktiviteten i byggesektoren har heller ikke udviklet sig, som vi har set det i andre brancher. Så det vil være et stort behov for at gøre noget andet. Det vil også gælde energisektoren til dels, fordi vi skal gentænke nogle af de elementer, og hvordan forbrugeren passer ind i den osv. Så vi ser en lang række områder, hvor vi også bliver nødt til at se på hele kæderne af virksomheden. Og der skal jo måske netop nogle kollektive greb til, som jo i virkeligheden jo gør, at du måske kan trække på noget af din erfaring fra dit tidligere liv, hvor det jo netop var for en masse forskellige aktører til at flytte sig samlet og blive enige om, nu løber vi i den her retning. Ja, og det tror jeg, vi må heller ikke være blege på nogen strækning, hvor det handler om regulering. Det handler også om indsatser, det kan også være i forhold til sådan noget som cybersikkerhed og beskyttelse, så det er jo også et partnerskab med den offentlige og private sektor om, fordi her er nogle situationer, kan virksomheder ikke beskytte sig selv, hvis det nu kommer til cybersikkerhed. Andre steder handler det selvfølgelig rigtig meget om, for eksempel når det kommer til byggeriet, jamen, hvis den offentlige sektor fortsætter med at gøre, hvad den altid har gjort, hvorfor skal den private sektor så ændre sig? Så noget handler det jo også nogle gange om regulering, eller hvordan vi i virkeligheden finder nogle nye standarder for samarbejde. Man kan sige, ligesom vi også oplever lige nu, hvor vi har en stor interesse i at prøve at udvikle nogle flere sundhedsdigitale virksomheder, der kan producere nogle af den, kan man sige, løsninger, som vi snakkede om før på hele sundhedsområdet. Men det kræver også, at den offentlige sektors modtagerapparat og efterspørgselen forandrer sig. Ikke? Altså, så kan vi jo godt producere alle de kreative virksomheder, vi vil, og vi har skabt et hop nu ude her i København i første omgang med 15 startup-virksomheder, som gerne skal vækste til at blive til mange flere. Men det kræver jo, at der også er en efterspørgsel og en udvikling. Og der kan man bare se, at den innovation, der foregår i de små virksomheder i dag i forhold til den offentlige sektor, det er sådan en valley of death, for du kan ikke komme igennem til den offentlige sektor. Du kan godt få én kunde, du kan ikke få to, og det er rigtig svært, for det kravspositioner og alt muligt andet er enormt besværligt for virksomhederne at håndtere. Ja. Så bare som et eksempel. Så der er virkelig noget, vi skal arbejde sammen om, også med den offentlige og private sektor. Men hvad tænker du ellers, at det I kan gøre for at hjælpe danske virksomheder med først og fremmest at forstå udfordringen sådan mere overordnet, men jo også at blive i stand til ligesom at analysere sig frem til, hvad er det så præcis vores virksomhed, vores brancheindustri kommer til at blive udsat fra? Hvor ligger truslerne, hvor ligger mulighederne? Og så komme i gang med at agere på basis af det. For det er jo sådan en række af ting, der skal til, tænker jeg, det er jo i hvert fald det, vi oplever i vores rådgivningsarbejde. Det starter med forståelse, og så skal det gøres ret konkret, og så skal man til at agere på det. Ikke? Hvordan kan Dansk Industri spille en rolle der i forhold til jeres medlemmer? Altså det skal vi også. Vi skal også tage den medicin selv, kan man sige, at jeg oplever, at virksomheden efterspørger noget meget konkret. Altså hidtil har meget af vores indsats handlet om at italesætte digitaliseringen, og hvorfor det er vigtigt. Den storytelling, kan man sige, der knyttes til det. Nu skal vi være langt længere frem i bussen. Vi skal sætte virksomheder sammen. Ja. Vi skal pege på, hvor problemstillingerne ligger. Vi skal være med til at skabe et hop, som vi har gjort på HealthTech. Jeg tror, vi skal skabe hops på andre områder. Ja. Vi skal frem, hvis vi for eksempel også siger på uddannelsesområdet, at vi har en kæmpe udfordring med digitale efteruddannelser og digitale kompetencer, så skal vi være med til at skabe en industri, altså en læringsindustri, der kan understøtte digitalt edtech, som kan understøtte hele den bevægelse. Vi ser også apropos SMV-indsatsen, at vi har et kæmpe udfordring med at få de små til at forandre sig, så det jeg sagde omkring værdikæder osv., kan vi lave nogle joint venture mellem de store og de små, hvor de store begynder at efterspørge noget mere digitalt for de mindre, så oplever de mindre måske også den efterspørgsel, som de i dag mangler for at transformere sig. Ja. Så det vil vi også sætte nogle indsatser i gang på. Vi er involveret i et meget stærkt MADE-samarbejde, altså, som handler om fremstillingsindustrien og hvordan vi får omstillet den til en automatiseret verden, hvor vi samarbejder, hvor vi er en del af det, og der er mere end 200 virksomheder inden i den ramme. Der er 5 universiteter engageret, som er med til at hjælpe de her virksomheder til den digitale transformation, samtidig med, at vi uddanner en lang række nye PhD'er, som både kan styrke forskningen og udviklingen, men også gøre, at virksomheden generelt oplever et kompetenceløft. Vi skal helt derud. Altså, vi skal helt derud. Det er ikke bare nok at komme og sige, at cybersikkerhed er farlig for jer. Hvad er så løsningen for os? Hvad kan vi gøre? Skal vi få en cert for os? Vi skal derhen og være en del af de løsningsuniverser. Det synes jeg er en del af min opgave. Ja. Og vi skal også nogle gange være med til at sige til virksomhederne, som vi gør lige nu, vi tror, at dataansvarlighed bliver en konkurrenceparameter i fremtiden. Så vi går i gang med at prøve at udvikle sammen med en lang række andre erhvervsorganisationer. Kan vi finde nogle svar på, hvad vil det sige at være mere dataansvarlig i fremtiden? Ja. Hvordan kan man markedsføre sig på det? Hvordan kan man få forbrugerne til også at vælge de produkter, hvor de kan være sikre på, at her behandles mine data efter de forestillinger, jeg har om det. Og prøve at bygge, kan man sige, en markedsføringsmodel, som vi har haft det på økovarer, som vi har det på e-handel, som vi har det på andre områder.
det skal vi også gøre på, hvad det handler om dataansvarlighed. Der har vi en opgave i, og det er jo ikke alle virksomheder, undskyld mig, der synes, at det er lige fantastisk, for kan vi ikke bare gøre, hvad vi altid har gjort. Brug de data, vi har lyst til. Og det skal vi også være behjælpende nogle gange. Nej, det tror vi faktisk ikke er den rigtige forretningsmodel i fremtiden. Ja. Altså, og en ting, du taler om her, som jeg synes er meget interessant lige at vende, det er hele den her klyngetankegang. Ja. For det er jo noget, som er... det er i hvert fald relativt for nylig, at man sådan er begyndt at italesætte det. Jeg tror jo, hvis man kigger tilbage på hele vindmølleindustrien, og man analyserer frem til, hvad der var, der skete, jamen, så oplevede man, at der var en koncentration af viden på alle de forskellige led, der er nødvendige, som gjorde, at vi fik den position, men jo også en klar politisk agenda af, at selvom vi ikke måske kan se det økonomiske rationale i at gøre det, så vælger vi at gå den vej alligevel. Ja. Robotklyngen i Odense er et andet fantastisk eksempel, præcis, hvor man har samlet både uddannelse, forskning, masser af startups, store virksomheder et sted. Vi har Copenhagen Fintech, som jo også er kommet rigtig godt afsted her. Og nu sidder jeg selv i AM-hop, hvor vi jo arbejder med at lave en hop rundt omkring hele additive manufacturing 3D. Præcis. At ligger der for et land som Danmark, som jo har en relativt lille størrelse, tror du, ligger der noget svaret på, hvordan vi kan blive excellente til ting ved at tænke mere i økosystemer eller kloster, eller er det bare lidt tilfældigt, og vil vi se, at vi bliver kørt over af store lande som Tyskland på det område? Nej, altså jeg tror på det. Altså, ja. Og vi arbejder på at etablere klynger, hvor vi overhovedet kan se, at det giver mening. Ja. Altså, fordi man kan også sige, hvorfor kan Danmark overhovedet gøre sig gældende på fintech-området, for ja, eksempel, præcis, eller for robotics på Fyn, som du også selv nævner, er jo et fantastisk eksempel. Ja. Og det tror jeg, fordi vi kan både skabe et miljø, hvor der er mulighed for at tiltrække nogle unge mennesker og nogle, kan man sige, iværksættere, som synes, at det her felt kan være interessant, at der er et økosystem omkring det. Og selvfølgelig kan vi ikke lave Silicon Valley i Danmark, men vi kan godt gøre det på udvalgte områder, faktisk skabe nogle af de der synergieffekter. Og det oplever jeg er jo en fantastisk energi, der opstår i de der områder. Og så skal vi heller ikke glemme det her globalt marked, investorer, penge. Vi har brug for kapital til at udvikle nogle af de her selskaber, til at de skal skalere osv. Det skal vi jo skabe nogle rammer omkring det. Og jeg vil bare sige, de internationale investorer, hvis de skal se det, så skal det have noget synlighed. Ja. Det skal ikke bare være én virksomhed. Det skal være et antal virksomheder, for de kan se. Det gælder særligt på HealthTech, hvor jeg har været rundt og snakke med masser af investorer om det der felt. Og det, jeg oplevede, det var, som de synes jo, at Danmark er fint, og det har de godt hørt om, der er noget med data og sådan noget, men de ser jo ikke nogen virksomheder. Nej. Fordi vi har gjort det miljø stærkt og synligt nu. Og derfor al respekt for, hvad der foregår rigtig mange steder, men vi bliver nødt til at gøre det stærkere. Ligesom robotklyngen er blevet stærk, og fintech i dag kan tiltrække internationale investeringer i et helt andet omfang. Det skal vi se som en del af, også som en konkurrencefaktor. Og det skal vi finde de steder, og vi vil satse på dem i fællesskab. Det er jo klart, når du zoomer ind på sundhedsområdet, så har du jo en kæmpe, kæmpe stor kunde i staten. Jo. Yes. Det er jo den største budgetpost overhovedet. Præcis. Men det er klart, det kræver jo så netop også, som du sagde, at den kunde rent faktisk retter blikket mod nogle mere visionære løsninger, som peger længere ned ad vejen, og ikke bare, du ved, køber det, som giver effekten i morgen. Er det der, det skal komme fra? Er det fra efterspørgselssiden, der skal med til at drive det? Eller er det lokomotiver, som for eksempel Novo, som jo har i hele deres fondsdel, jo har enorme midler til rådighed, som de jo investerer eller geninvesterer i virksomheder? Hvem, jeg tror, eller begge dele. Jamen, jeg tror, det er selvfølgelig en kombination af begge dele. Jeg tror, den offentlige efterspørgsel betyder enormt meget. Det kan i hvert fald kickstarte den, fordi selvfølgelig, og det er også hvilken som helst virksomhed, uanset størrelsen, altså hvis din aftager bliver ved med at efterspørge den samme varme, så producerer den samme ved. Ja. Og så nu ser vi lige bort fra, at det her selvfølgelig et globalt marked, også for lægemidler og andet. Men der er jo en stor usikkerhed for de etablerede industrier på lægemiddelområdet eller for medico. Hvad er den digitale komponent? Er der en efterspørgsel her, som den offentlige sektor vil benytte sig af, eller skal jeg gå et andet sted hen? Og der er det bare en konkurrencesituation. Vi må bare sige, at de lægemiddelindustrier, der arbejder med det i dag, ser jo, okay, i Finland, der ved de. Der efterspørger de udvikler det. I Israel buller det afsted, og der laver de en masse af sådan nogle innovationssamarbejder om at prøve at finde nogle af de der løsninger. Så jeg er ked af det, så søger de derhen. Ja. Så det handler jo om, at hvis vi gerne vil det her i Danmark, vil vi også gerne vil gøre noget, der retter sig mod de danske patienter, og vi er en del af svaret, også mod eksport, som vi jo har været succesfulde med Novo og andre, så skal vi gå ind i det rum nu. Vi skal åbne for de data, og det handler ikke om at få personhenførbare data. Det handler om at bruge dem systematisk i anonymiseret form til at udvikle nye medicamenter, nye behandlingsformer, ændrede forretningsmodeller for, hvordan vi i virkeligheden tager os over vores kroniske patienter osv. Ja, og hvordan vi diagnostiserer i fremtiden, og i det hele taget bliver betjent. Ikke? Ja. Så det er jo tilbage til, at der skal jo være en politisk vilje til at turde udvælge nogle styrkepositioner, som man så satser på, og også rent politisk satser på,
hvor energi kunne være et område i forhold til hele miljøagendaen, sundhed kunne være et andet, og så skolesystemet. Og ja. Nu så jeg jo, at du i dag var ude og kommentere udfordringen mellem, at så utrolig mange ansøgere til vores IT-universitet faktisk ikke kan komme ind. Ja. Er det en anden en af jeres agenda, at I skal jo også være med til at sikre, at der rent faktisk er den kompetence, som virksomheden har brug for, ja, for at kunne udvikle sig? Ja, og jeg tror, at vi skal også have en... Altså, jeg har i hvert fald en ambition om, at den private sektor og uddannelsesinstitutionen skal rykke meget tættere på hinanden. Mm. Det har man ikke sagt, at vi stadigvæk skal have en masse mennesker, der skal uddanne sig på mange forskellige områder. Men vi skal være bedre til at formulere, hvad det er, vi har behov for. Mm. Vi skal være bedre til at indrette vores uddannelsessystem efter de behov. Og vi skal selvfølgelig også blive bedre til løbende samarbejde, fordi det slutter jo heller ikke bare ved at uddanne en, der så er færdiguddannet, måske i en alder af 25 eller 27 år, og så behøves man ikke igen. Så det bliver også en livslang læring. Vi bliver til at indrette vores uddannelsessystem på en anden måde. Der skal vi også være en del af dialogpartnerne om det. Og så synes jeg tilbage til det der med et samarbejde, jeg nævnte før. Altså det der med, at man får forskning meget tæt ud, hvor virksomhederne er, og det gensidigt beriger hinanden. Altså, når jeg er til de her møder med forskningsinstitutionerne og de her virksomheder, altså det er jo simpelthen så energigivende at se, at begge parter i virkeligheden forlader det her igen meget klogere og meget dygtigere til det, de gør. Og det skal vi prøve at åbne nogle rum for, og så skal vi være med til at være den der dialogpartner, der hjælper også universiteterne til at finde de ben i den proces. Men ser I Dansk Industri nogle muligheder i, at de danske virksomheder jo i langt, eller i hvert fald en række af de store danske virksomheder jo i langt højere grad er fondsejet end ejet af aktionærer, og derved jo, at de midler, der ligesom bliver genereret ved at virksomheden giver overskud, på en eller anden måde bliver sendt tilbage i systemet i en eller anden form, at nogle af investeringerne kan komme derfra. Altså, det tror jeg i høj grad. Ja, og det ser man jo også, at Novo altså i høj grad gør, Lundbeck og andre, stort, massivt, de forskellige fødevareområder, et andet sted, kanalisere penge tilbage altså det ser vi jo geninvesteringer rigtig høj grad. Vi har nogle stolte traditioner. Jeg tror også, vi må sige, at vi skal selvfølgelig få håb på, at vi kan udvikle fremtidige store virksomheder i Danmark fortsat. Det har vi behov for. Men der er ingen tvivl om, at den soliditet, de pågældende virksomheder har i nogle fondskonstruktioner, har vi draget stor nytte af. Og den virkning, kan man sige, som for eksempel Grundfos, Danfos, Lego, Vestas, mange andre, som ikke nu er alle sammen fondsejere, men i forskellige konstruktioner, særligt i fondsejere, har i hvert fald vist sig historisk set at spille en stor rolle i at være med til at kanalisere nogle af de midler tilbage igen og få ny udvikling og innovation omkring sig. Og det synes jeg er jo fantastisk, så det er klart, det ser vi også. Og det er ingen tvivl om, at Novo med den betydning, de har spillet en rigtig stor rolle ind i det der felt, og er også meget optaget af det. Og vi ser lige i øjeblikket særligt lægemiddelområdet være meget, meget klar over, at det digitale komponent bliver ligesom afgørende for den fremtid. Det er ikke kun medicinen, det er ikke medicinen kombineret med data og med løsninger knyttet til patienten, som bliver helt, helt afgørende. Ja, evnen til jo netop at lave individualiseret medicinering. Præcis, og det er det helt store, det er det, der selvfølgelig alle ved kommer på et eller andet givet tidspunkt, men også alle skridt hen mod det kan jo også føre til, at hvis du tager medicinen bedre og klogere, og man kan måle bedre på, om patienten måske med kombination med noget andet medicin, måske i virkeligheden ikke virker. Mm. Altså for eksempel bare effekten af medicinen ville jo være et stort skridt, hvis vi kunne få bedre data, der kunne være med til at sørge for, at det virkede endnu bedre, end det gør i dag. Nu taler vi også meget om den her fjerde industrielle revolution. Ja. Og det er også noget, jeg ved, det Dansk Industri i talesætter. Og der er jo, det er jo fordi, vi står for en række nøgleteknologier, som hver især potentielt bærer kimen til at ændre rigtig, rigtig meget. Ja. Og bare for at nævne et område, hvis vi bliver i sundhedsområdet, så er der jo hele det her genmodificering, genbehandling, altså det, man også taler om som CRISPR, CRISPR-Cas, som er et område, der buller frem i mange lande, men hvor vi jo herhjemme har en oplevelse, har en vis berøringsangst, fordi der er også nogle etiske diskussioner i det. Mm. Hvilke teknologier ser du, når du kigger sådan noget over landskabet, som dem, der potentielt set er mest disruptive i forhold til det danske arbejdsmarked, og hvilke teknologier ser du som dem, der rummer det største potentiale for, at vi kan flytte os og bevare vores konkurrencekraft, eller måske endda få nogle nye positioner? Godt spørgsmål. Der er mange, synes jeg. Der er nemlig mange. Hvis du skulle vælge et par stykker, hvor... ingen tvivl om data, og anvendelsen af data, og kunstig intelligens. Ja. Og den investeringer, der foregår, særligt altså Kina og amerikanske og store globale virksomheder, som er helt klart førende, og som handler om at kunne udnytte data intelligent, og virkeligheden få, kan man sige, forstået det lige fra sundhedsbehandlingen, læring, sagsbehandling, alt hvad man kan forestille sig. Ikke? Vi er jo i virkeligheden på den måde blive påvirket af det her, og rummer på en eller anden måde et nyt perspektiv. Og der skal vi
den skal vi ind i. Og jeg tror også, vi skal finde nogle andre svar i nogle af de lande eller virksomheder, der i dag nødvendigvis er førende på det. Men vi bliver nødt til at komme op i bussen. Vi bliver nødt til at, altså undskyld mig, der er jo regeringen, den forrige regering lancerede en strategi om kunstig intelligens for foråret. Det tror jeg, vi skal skynde som glemme at lave ny. Fordi det her, det skal være langt mere ambitiøst. Ja. Vi bliver nødt til at skubbe nogle flere midler ind i det der område. Vi bliver til at forske noget mere. Vi bliver til at engagere virksomhederne i det. Vi bliver til at lave noget, så vi finder ud af, hvordan vi vil anvende det, og hvor grænserne går. For der er heller ingen tvivl om, at det ene er at diskutere de etiske dilemmaer, men nogle af dem handler også om at teste, vil vi det her, eller vil vi det ikke? Virker det på den her måde, så må vi slukke for det, og så gøre noget andet. Og der skal vi jo ind i nogle af de der løsningsrum. Mm. Også tilbage med at tage et ansvar for data, og jeg synes, de europæiske lande har en nøglerolle i det, fordi vi har stolte traditioner for beskyttelse af individet. Så skal vi også ind i de løsningsrum og komme med de teknologier, hvor det er en del af løsningen. Men det er jo et meget godt eksempel, du nævner her, ikke? På noget, hvor man kan frygte, at man ikke, at der ikke er tilpas meget bevågen for alvorligheden i det her. Altså, estimater siger jo, at 50% af alle jobs inden for de næste 10-15 år formentlig vil blive erstattet. Og så bliver der lanceret en strategi, hvor man vælger at sætte 70 millioner af til investeringer af AI, hvor vi i samme uge bliver der sat 120 milliarder af til nye veje. Præcis. Og det er jo et udtryk for, at man ikke helt har forstået alvorligheden i det her også, og hvad det er for nogle magter, man er oppe imod. Ja. Og det er klart, at det altså Kina er jo bare for selv på forsvarsområdet jo lanceret en strategi, der gør, at de vil bruge det her. Altså, hvor er vi henne på forsvarsområdet i forhold til kunstig intelligens? Bare for at nævne et eksempel, ikke? Og cyberbeskyttelse og så videre. Og der bliver vi nødt til at hanke op, både i os selv, men også i os at investere ind i de her felter, fordi det handler simpelthen også om at være med. Det gælder også 3D-print, det tror jeg også lidt længere hen ad vejen, men klart også rummer kimen til rigtig meget, og vil jo ændre forretningsmodeller, transportsektoren osv. Vi ser ekstremt meget udvikling lige nu inden for fødevareproduktion. Fødevareteknologier kommer ind, vil også være en stor forandring af en meget væsentlig sektor i Danmark, tror jeg. Vi ser jo mønster omkring sensorteknologien og så videre, som jo også vil være en væsentlig del af løsningen ind i en CO2-målsætning, en klimamålsætning. Og lige der tror jeg faktisk, at der har Danmark jo fantastiske muligheder for at gøre sig globalt gældende. Vi har nogle af de førende virksomheder på ren vand, på energieffektivitet, på vindmølleindustrien, på rigtig mange af de felter, som alle lande kommer til at få brug for. Det skal vi parkettere på nogle måder, så vi kan få det her eksporteret. Vi skal udvikle flere virksomheder for det område. Og det synes jeg jo også, det er super spændende med den ambition, som regeringen har stillet op og sagt 70%. Den er rasende ambitiøs. En stor del af det ved vi faktisk ikke, hvordan vi skal levere. Nej. Så der handler det også om, hvis vi skal det her, så bliver vi jo nødt til at rykke frem. Altså så bliver vi nødt til at investere, vi er nødt til at satse, vi bliver nødt til at prioritere. Så det vil også være tilbage til nogle af de klynger, vi snakkede om før. Spændende. Det kunne vi snakke om længe, og tiden er gået, men jeg vil godt tænke mig lige at runde af med en anden sjov ting, fordi du sidder jo faktisk også som bestyrelsesformand i Roskilde Festivalen, der næste år har 50 års jubilæum. Yes. Så det er jo blevet en institution i dansk kulturliv, må man jo sige. Ja. Hvad er din historie med Roskilde Festivalen? Altså, hvordan ender du i sådan en rolle, som jeg er meget langt fra alt andet, du laver? Ja, både år. Det har fulgt mig ufattelig mange år. Jeg var som jo ung, meget ung, to gange på festivalen og betalt for billetten, og så flyttede til København kort og lang, og så manglede jeg penge til billetten, og så var der en i min opgang, der skulle på festivalen og skrælle kartofler, så tog jeg med. Ja, og det var så i første gang, jeg så arbejdede frivilligt, var så i 1991, som var et vanvittigt regnværsår, og skrællede 20 kilo kartofler om dagen i mange dage, men man havde en fantastisk oplevelse af, hvordan at blive en del af en motor. Altså en del af en fantastisk proces på at skabe noget, som giver sådan en fantastisk glæde, fordi der kommer den, og en oplevelse, som man jo kan snakke om resten af året i virkeligheden, ikke? Og jeg blev simpelthen så optaget af det, og det fællesskab, der er i sådan en indsats om at skabe nogle rammer, som andre kan være med til at opleve. Og så steg mit engagement, og jeg blev ansvarlig for orange scene, og lavet teknomusik. Jeg har lavet alle mulige ting. Jeg har været konferencier, jeg har stået og solgt billetter, jeg har skrællet kartofler. Altså, jeg har lavet rigtig mange elementer, og jeg er blevet ved i alle årene. Så jeg har faktisk nærmest også, det har jeg så ikke helt, for der er enkelt år, jeg sprang over, men jeg har næsten 30 års jubilæum som frivillig. Okay. Og så du har været med hvert år? Jeg har simpelthen været med hver eneste år, og været med til at, og jeg har faktisk jo arbejdet på festivalen i alle de år. Og nogle gange været en lille del af tandhjulet, og nogle gange en større del. Og det at engagere mig i bestyrelsen er jo både tofold. Jeg vil gerne give noget tilbage til den institution, som har givet mig så meget. Da jeg var pure ung, blev jeg jo ansvarlig for 500 frivillige og skulle få dem til at bruge 3 uger, ikke alle sammen, men mange af dem 3 uger af deres ferie på at bygge det her.
hvordan laver man ledelse der? Ja. Altså, jeg var 25-26 år, da jeg blev sat i spidsen for det. Det lærte mig jo mere om ledelse, end jeg nok har lært i mange af mine andre ledelsesfunktioner. Og den begejstring, den energi, der kan ligge i det, har jeg jo taget med mig sidenhen. Hvor vigtigt den er, og hvor vigtigt det er at samarbejde med forskellige kompetencer og sætte hold. Og vi kan jo ikke skabe det hver især, men kun i samarbejdet kan det lykkes. Så det har jeg taget med mig, og jeg vil gerne hjælpe festivalen til at udvikle sig fortsat, så det 50-års jubilæum, vi kigger ind i, handler jo heller ikke om at kigge så meget tilbage. Det handler om at kigge frem. Ja. Festivalen skal hele tiden være helt fremme, hvor vi er. Dermed forbindelsen til det, jeg arbejder med. Ja. Det handler om at forblive nærværende, relevant og i virkeligheden kunne udfordre omgivelserne og de mennesker, der kommer på festivalen. Og der, hvor Roskilde Festival i den her digitale kontekst også er interessant, er jo, at de seneste, jeg ved ikke, mange år det er, men det er i hvert fald 5-6 år, er Roskilde Festival lige ved at udvikle sig til sådan lidt et testlab. Ja. Fordi at du jo har en koncentration af mennesker, og derved også en koncentration af data, samlet et sted i meget, meget kort periode, så det er jo et fantastisk sted at teste forskellige teknologier af. Og det har man jo i Roskilde Festivalen indset, og derfor har man gået samarbejder med forskellige virksomheder. Kan du ikke prøve at nævne et par af de projekter, som du husker, som I har testet af i år, eller de forrige år, eller noget af det, du ser, når man kigger lidt fremad, hvordan Roskilde Festivalen også kan anvende teknologi til at give en bedre oplevelse og i virkeligheden udvikle sig? Ja, altså noget så banalt som for eksempel batteriteknologien, bare for at nævne et. Altså vi jo meget tidligt fik et kæmpe problem på festivalen, at folk havde deres mobiltelefoner med, men jo ikke kunne lade dem, og hvordan skulle vi gøre og det? Og mængden af data, der blev mængden forbrugt. Mængden af data, der blev forbrugt, og belastningen af hele netværksdelen, og prøve at arbejde med det. Så noget af det var selvfølgelig også bitter nød, at festivalen var så stor, at den påvirkede jo, kan man sige, hele Roskilde by, og muligheden for overhovedet at fungere i de dage derude, og de adfærdsmønstre, vi meget tidligt så, altså med at tage billeder, og jeg kan jo selv huske i en periode, så kunne man ikke komme igennem, man kunne ikke sende sms'er, man kunne ingenting, eller så måtte man ligesom gøre noget ved det, og altså det eksploderede mellem hænderne på os. Og så udviklede vi sammen med andre nogle virksomheder, for eksempel, der i jo lejer, kan man sige, små batterier ud til folk med vores mobiltelefoner. I anden vej nu, som det store projekt, som vi har mange forventninger til, er udvikling af båndteknologien, så folk kan tjekke sig ind. Betaling og meget registrering og alt det der, og udvikle med det, og i virkeligheden være altså kontantfri. Ja. Men også, at vi sådan set kan skabe ud af det, tror jeg, også nogle oplevelser for publikum. Ja. Altså festivalsklimt, også noget i løbet af året, som vi arbejder meget med nu, hvordan vi i virkeligheden også kan sørge for, at den festivalsoplevelse, du har haft, er noget, du tager med dig videre, og kan genopleve, og måske se, hvor du har været hen, og så videre. Og vi også kan indrette festivalen bedre, afviklingsmæssigt bedre, flow og sådan noget, fordi der er meget lidt, at vi ved det. Altså, vi har mange år fløjet hen over festivalspladsen og fotograferet for at finde ud af, hvor der propper, hvad sker der her, og hvad sker der nu. Så, og det handler jo ikke om at overvåge den enkelt, men det handler jo faktisk om at indrette festivalspladsen til at kunne få det her til at fungere bedre, give bedre brugeroplevelser, hvor vil folk gerne handle, hvordan handler de, hvad er det for nogle mønstre, der er, og så videre. Så vi i virkeligheden kan skabe en langt bedre oplevelse af det. Og der er det jo super spændende sted, for det er et laboratorium. Vi har unge mennesker der er fremme i bussen. Hvad er det, vi i virkeligheden kan tilbyde dem? Sustainability agendaen var vel ny i år, kan man vel godt sige, ikke? Eller i hvert fald... Jo, vi har jo affaldssorteret i, nu godt nok i snart 30 år, men altså, og dengang var det jo rigtig svært. Men det er klart, vi er også presset af den. Altså, det er jo ingen tvivl om det, og vi er ikke, at nu har der jo været masser af dokumentation for folk, mener jo så nu, at det er den nye tids unge, der er mere uansvarlig, de var i gamle, der vil sige, alle de billeder, vi nu kan vise fra helt tilbage fra 1970, det var 1970, hvor man heller ikke særlig ansvarlig. Ja. Så de har jo altid efterladt deres rod i forskellige størrelser. Hvordan skal vi, og det må jeg jo bekende, der har vi et medansvar, vi har en indsats, vi skal gøre for, at de unge også forstår, at det ene er at sige det, noget andet er også at gøre det. Hvordan indretter vi festivalspladsen på også at gøre det, og skubbe på, at befolkningen, eller måske vores deltagere, kan være med i sådan en proces, og selv også tage det ansvar på. Så det oplever vi. Altså hvis man ser billeder over de senere år, så har det jo udviklet sig radikalt, hvor flere og flere vælger områder, clean camps og clean out loud, og sådan noget, hvor vi indretter festivalspladsen, hvor man er med til at tage sådan en forpligtelse af det. Vi skal ikke komme med den store pegefinger. Vi skal ikke skælde ud. Det er ikke festivalens opgave, det vil jeg ikke mene. Men vores opgave er i høj grad at understøtte, at vi vælger de mulighedsrum, der er med til at tage et ansvar for os at udvikle den her festival og vores samfund. Men det betyder også, at der er virksomheder, der siger, okay, vi har noget, vi godt kunne tænke os at teste af på så mange mennesker, relativt koncentreret over en uge, 14 dage.
så kan man altså i hvert fald ansøge om at indgå partnerskab med på forskellige kanter. Og det vil vi jo super gerne, fordi vi har også brug for at finde ud af, hvordan de her teknologier, og det er jo nogle ekstreme tilstande, vi nogle gange er udsat for, så det er jo også en fantastisk testlaboratorium, og vi har masser af samarbejde med forskellige startup firmaer og sådan noget, som kan få lov at komme ned og teste, og nogle gange virker det, nogle gange virker det ikke, og så er det rigtig godt, og vi er også beredvillige med til virkeligheden at hjælpe dem med at komme ind og få en god festivalsoplevelse, parallelt med, at de får testet de her ting. Og vi kan så samtidig forhåbentlig levere en endnu bedre festival året efter. Lars, tusind tak, fordi du kom. Det har været utroligt spændende at høre om alle de forskellige emner, vi har berørt. Tak, fordi I kiggede med. Vi er jo tilbage igen cirka en gang om måneden, og ellers vil jeg anbefale, at man følger os inde på de sociale medier, hvor man kan læse om, hvem vi næste gang har i studiet, og hvad vi ellers har gang i. Men ellers så runder vi af herfra.